Vi er nu klar til at lave den første test mellem app, backend og den fysiske stander. Jeg har oprettet i backenden en stander, der hedder første stander, der har 3 paraplyer. De 3 paraplyer er 1, 2 og 3 i den fysiske stander. Det vil sige, selvom den fysiske stander har 16 pladser, så er der altså nu kun 3 pladser i standeren. Hvis jeg gør det, at jeg trykker på pickup og scanner den QR-kode, som er tilsvarende standeren, vil den fortælle mig, at jeg er i gang med at låse holderen op. Det gør den her, og jeg kan nu tage paraplyen. Så fortæller den mig, at jeg har taget paraplyen, og hvad det kommer til at koste. Det vil sige, nu går jeg rundt med paraplyen i hånden. Hvis jeg lige trykker væk her, så kan I nu se, at der er 2 paraplyer tilgængelige i den her stander, og hvis jeg trykker på den, er der 2 paraplyer og 1 tom plads. Det svarer til den tomme plads, der er i standeren her. Så lukker jeg appen og går ud og hygger mig i regnvejret, og så kommer jeg til en anden stander, hvor jeg så afleverer den her paraply her. Når jeg afleverer paraplyen, læg mærke til, at der står 710 kroner her. Og når jeg afleverer paraplyen, så får jeg at vide, at paraplyen er afleveret. Og hvis man går over og kigger her i Stripe, og så lige refresher, vil I kunne se, at vi har tjent 20 kroner. Det er det, det koster at lege en paraply lige nu. Fedt. Tak.